Velkommen tilbage. Velkommen. Welcome back. Welcome back. Woohoo. Jeg nåede lige at finde den her mine her. Og nu skal vi videre. Hvad har du lavet, Tommer? Jeg har været tilbage, og det er fucking scary. Mere blokker i dag endnu. Der er bare minderne der tilbage, det gamle sted. Uha. Det er sørgelig tid. Dengang vi ikke havde diamonds. Så er der en, der callede nogle ting, så ja. Så er der bare lots of diamonds, og vi er rige og alt muligt. Nu skal vi til nede. Oj. Ja, det her, det er fucking farligt, det er ved nu. Du må altså hellere lige komme med, inden vi tager til nede. Ja, det er nok en god idé. Jeg er på vej tilbage. Ja. Hvad er det med lavest? Nej, Benjamin. Hvad har han gjort? Åh, ja. I lige laver, og kongen ser også lidt. Lidt nede. Åh, okay, det er den her vej. Der er masser af iron. Hvor er du henne af? Jeg er bare minet en af vejene. Tror du godt jeg kan bruge min diamond pickaxe egentlig til at mine? Eller hvad? Fordi der har jeg ikke flere pickaxes. Det er jo egentlig ikke for... Man får aldrig rigtig brugt sin diamond pickaxe til mere, gør man? Du vil bare nej. Til at finde obsidian med. Der er en witch! Væk med dig! Sådan. Okay. Bah, kom du til at kigge på en kaktus med fingrene? Wow. Nej. Okay. Hej, Tommer. Hvor fanden er du? Jeg er heroppe. Vi er tilbage igennem portalen. Jo, men der er lige en zombie her. Og der er lava lige under mig. Måske holde shift nede, men ja, ja, lige meget. Rolig nu. Skelet! Kommer. Det er lige dernede. Jeg hopper herop. Der er endnu en zombie. Er det hernede? Ja, den er lige nede til venstre, pas på. Er det højre? Nej, er der det? Der er to. To skeletter? Nej, kommer. Jeg har fundet guld. Fedt. Herop. Nice. Der er to zombier dernede. Det går tilbage, når vi lige har hugget det guld. Skal vi det? Øj, der kommer... Topper! Bag dig! Hjælp! Fuck! Åh, oh, shit, der er mange! What? Løv! Nej, rolig nu. Ro på. Der er en kartoffel. Ja, jeg fik en kartoffel. Sådan. What the fuck? Der må være en portal. Nej, portal spawner. Der er guld heroppe. Jeg prøver lige at gå lidt ned og se, hvor de kommer fra. Ja. Jeg tror ikke, de kommer oppefra. Altså, vi har vildt meget guld, vi har bare ikke nogen æbler. Ej, det er temmelig nederen. Ja. Hvad er guld hernede? En dit. Ah, der er skeleton, jeg går ikke efter det. Ah, det er nok lidt farligt. Øj, der er mere guld. Prøv at komme hernede. 2 sekunder. Ja. Jeg har fået fucking meget guld. Hvor du? Øj, der er en creeper. Hallo, Mr. Creeper. Sådan. Hvor er du henne? Ned mod det lave der, hvor du så den der, det der skeleton. Den kan jeg ikke finde nu. Hjælp! Jeg kommer. Jeg mister liv. Jeg mister liv. Jeg tror bare, jeg lader være med det skeletons. Kom herop. Easy. Så vi ikke tilbage til portalen, så vi kan nå at komme igennem inden, at der sker det muligt. Der er sikkert sket alt muligt allerede. Ellers begynder andre folk at komme igennem og sådan noget. Jeg har ikke flere fakler. Jeg har 20, 19. Sådan der, jeg har masser nu. Nej.
Der er skilten derhen. Hvorhen? Derhen, hvor jeg står mod. Nå ja, jeg kan se den. Den snupper du lige. Nu må jeg lige passe lidt på os. Du kan se, om du kan guide mig. Jeg tror, jeg løber rundt om. Der er noget mere gravel her. Og jeg har fundet mange farlige ting. Den vej vil jeg ikke. Er vi ikke ved episode 4 nu? Jo. Det vil sige, vi har allerede været i gang i over en time. Damn. Hvor blev det af? Hvor er den henne? Kan du se den? Ja, der er en deroppe i hvert fald. Er det den? Det er dumt, det vi er i gang med. Okay. Kig nu på mig. Okay, ja. Øj. Der er en witch. Løb. Der kommer en witch. Den kommer sikkert også. Den kommer efter os. Bare løb. Vi skal tilbage til portalen nu. Ja, øj. Pas på. Ikke at falde ned. Cool. Det til, hvis den kommer. Ja. Ved du, hvilken vej vi skal? Fordi at... Ja. Den står bare dernede. Jeg tror, vi skal ned til højre. Wow, det var lige før. Er det ikke den her vej? Op måske. Det er bare et stort tegn på. Hvad er det? Creeper. Easy. Der er et skilt sådan den Judex, vi skal altså væk nu. Ja, men jeg kan ikke finde vejen tilbage. Der er et skilt, der er en zombie der. Der er monster over det hele. Hvor er du? Jeg er her, hej. Okay. Fuck, man. Den her vej. Og så ned i vandet her. Jamen, vi skal ned i vandet her. Jeps. Og så den her vej. Der er en zombie derop. Det er lige her. Nej vel. Der er guldet hernede. Skal vi gå for det? Nej. Der var skilt sådan stadig før. Men den er jo gone. Nå ja. Okay, du skal bare holde min ryg. Jeg kan have sådan der. Jeg burde skuffe med Minecraft. Jeg kan næsten ikke høre det. Men jeg tror, jeg har det. Er det kun et stykke? Der er kun to. Okay, så der er ingenting. I den her vej? Ja, det er til venstre her. Jeg tjekker lige hernede. Det kunne jo være, der var nogle diamonds. Ah, der er, jeg fandt zombien. Der er to. Ja, jeg kommer. I'm on my way. Jeg kan godt huske, det er sådan det første, vi så, da jeg kom ind. Ja. Det vand derovre. Men hvorfra? Hernede, tror jeg. Her. Hernede, ja. Det er hernede. Hva? Hernede. Hvor blev du af? Tilbage. Her bag. Ja, okay. Ja. Pas på. Jop. Okay. Nå, det men de der diamonds, jeg callede, det passede ikke helt. Dårlig stil. Det er dårlig stil. Hvad fanden? Ja, hernede. Jamen, hvordan kom vi ind der? Nå, den vej. Okay. Så er det bare hele vejen tilbage. Det var der, vi ser portalen er tændt. Nej. Det er den ikke. Okay, jeg synes, det er plan 1. Ikke Fred. Hvad er Fred nu lavet? Fred med sit liv. Nå, lol. Jeg har 2 bones nu. Okay. Enchant. Nej, vi har ikke noget lavet. Tør vi at løbe ind? Vent, jeg laver lige diamond swords. Og ja, jeg skal lige... Ja. Vent, jeg smider lige ud her. Det her, det gider vi ikke at have. Men prøv at vente. Hvis du kan lige gå tilbage. Gå lidt tilbage. Right. Vent. Så sætter jeg fire. Nej, ikke nu. Men jeg kan bare gøre det nu, så kan du smide ned i fire. Ja, det kan du godt. Sådan. Nej, det er faktisk dumt. Eller det... Dumt. Det, hvis jeg nu smider et eller andet diamonds eller sådan noget, ved du uheld ned. Ja, det er selvfølgelig. Så kan vi altid brænde det bagefter. Det er lidt bedre. Granite. Redstone. Skal vi bruge uld? Nej, vi skal ikke. Jeg har alt for meget lapis. Jeg tror godt, jeg kan smide en stack ud. Jeg har nemlig næsten 2. Jeg smider også sådan 3 stacks redstone ud. Ja. Det er fint nok. Hvad med potato? Skal den bare ud? Ja. Jeg laver en automatisk potato farm med alle vores redstone, som jeg går tilbage og henter. Okay, super.
Okay. Så kan du godt brænde det. Jeg skal selv lige smide noget. Jeg laver lige nogle diamond swords. To. Nej, lad os lave fire. Hvor meget lapis har du? En stack. Okay, godt, for jeg smed lige 8 ud og tænkte sådan, hvis vi ikke havde noget, så er det sådan... 8 stacks, eller? Nej, 8. Nå, ja, ja, fair. Bare 8. Bare sådan 8 stacks. Ja, jeg har været ude og mine rigtig meget, yes. Kan vi lige sådan fønnes? Jeg har noget guld, jeg gerne vil smelte, måske. Hvis... jeg har ikke nogen. Du må... Har du noget sten til selv at lave en? Altså, fuck det. Kom. Jeg har også masser af jern og guld og sådan noget, jeg gerne vil smelte, men... Ej, skal vi vente til vi kommer ud? Igen, efter nether. Vi skal i gang. Vi skal altså holde øje med de andre. Virkelig. Du skifter bare lige snart du kommer ind. Ja. Lad bare med det samme. Øj, der har været nogen. Oh shit. Crouch, fuck. Crouch. Okay, vi kan se hvilken vej de er gået. Vi skal lige huske koordinaterne. Kan jeg ikke skrive privat til dig på serveren? Du kan bare tage et screenshot måske. Det ved jeg ikke. Det er nemmere. Hey, jeg har jo den der blok lige ved siden af mig. Jeg kan bare skrive ned. Ja, skriv, skriv. Okay, okay. Hold min ryg. Må jeg ikke holde din booty? Jo. Nej. Åh, oh, 18. Man kan se, hvilken vej de er gået, fordi det ser cobblestone hele vejen. Sådan der. Okay, jeg har skrevet ned. Good. Og jeg har stadig min flint and steel, så... Husk at crouch. Og så hver gang du sådan hopper ned over en kant, så skal du huske at hoppe og ikke crouche sådan. Nå, ja, det tænker jeg faktisk ikke over. Men man kan se hvilken vej de er gået, fordi ja, de er sat. Nu er der to veje. Skal vi lige tage lidt quartz måske? Nej, vi har masser af levels. Jeg er level 16. Jeg er level 15, så. Okay, super. Hook it. Husk, der kan også komme nogen bag os. Jeg tror også, de er længere frem. Skal ikke være frem, der er... Jo, lad os gøre det. Jeg tror, det er sådan en aimtag. Tror du? Okay, hold godt øje med din skærm nu. Ja. Er de langt fremme? Er de? Ja. Okay. Det kan jeg godt se. Det er helt derovre. Den der. Hvem har en tendens til at gøre sådan noget der? Jeg aner det ikke. Jeg tænkte på Kasper og Nikovic måske. Jeg kan godt forestille mig, at de gik igen. Jeg kan godt forestille mig, at de ville netter. Oh fuck. Hvordan fanden er de kommet derned? Herovre. Husk at kigge bag dig en gang imellem. Pas på. Ja. Jeg tror ikke, de kommer tilbage igen. Eller hvad? Det kan godt være, men de har godt nok været hurtige i hvert fald. Ja. Fordi de har også noget... De må næsten have gjort det i sidste episode eller sådan noget. Fordi de er sådan noget ret langt. Det tror jeg også. De er også der bare dig selv. Og deres... Dem selv. Så bare sådan, det vil løbe lige en trap. Åh ja, det kunne egentlig være ret smart af dem. Jeg tror bare ikke, der er nogen, der tænker sådan. Tror du ikke? Det tror jeg ikke. Vi kunne gøre sådan måske. Altså, vi kunne jo bruge deres spor til at gøre sådan. Åh, oh, der er nogen, der er der, løb, shift. Hvem er det? Shift. Det er shift. Blåhold. Det er Emil. Han har set mig. Løb. Jeg tager mit der ikke til Dias, frem før de kommer. Nej. Han er bag sådan en dia. Ja. Svær. Skal vi nakke den? Eller løber vi bare op? De går efter os. Du skal ikke løbe. Jeg tror, vi skulle nakke dem. Nakker vi dem? Ej, de er deroppe. Hej. Fuck. Jeg har det. Hvor er spødt henne? Ikke slå på pikken, så vi lige pludselig ikke. Hvor er hans teammate? Hvem er det? Det er Spirit. Altså, jeg tror godt, vi kunne tage dem ud, hvis vi gik ind på samme tid. Har I mod på en fight? Det skal du slet ikke bare skrive. What the fuck? Det har vi ikke. Ikke. Ses. Vi skal skynde os, hvis det ikke kommer rigtigt, hvis I på talen. Julix, vi kommer et andet sted hen nu. Gør vi det? Det er rimelig sikkert. Der kan, pas på, der kan godt være nogen bag os, ja. Altså oppe ved portalen, eller hvad? Ja, ja, præcis. De kommer ikke efter, skal de? Åh, mand, jeg ryster, da jeg så dem, holy shit. Ej, jeg fik bare så jeg så bare en blå. Jeg tænkte lige, om det var Mathias' hold. Hvis det var, så var det bare...
Ej, men det er, det er Spirit og Emil. Og der er, Emil han er lidt low. Jeg ved ikke, jeg kunne godt finde på at løbe efter dem egentlig. Men får vi noget for det? Det gør vi jo ikke. Vi får Iron Armor, de er... De har nok ikke fundet Stronghold. Det tror jeg egentlig heller ikke. Og de har ikke en charmed ting. Som det, det er værd. Vi går tilbage nu og se, om vi kan backstep nogen, der har lavet en portal. Skal vi gøre det? Okay, så crouch igennem. Jeg tror virkelig, der er noget Diamond Sword farm. Og er det vores portal? Nej. Nej, det er en helt ny. Åh nej. That's... Åh, jeg tror lige, det var skelet. Det er en kanin. Og det er nat. Skal vi... Hvor langt op? Der er spawn. Hvad? Og i luften. Nå ja, derovre. Skal vi løbe over mod den? Øj, prøv at se den der cave der. Holy shit. Wow. Men jeg synes, vi skal finde oak. Jeg synes, vi skal vente lidt, fordi at det er lidt farligt at løbe lige nu. Er det ikke nemmere at løbe, end det er at så stille, hvor de jo, kan... Jo, lad os løbe. Den har vej. Vi skal vel ikke over mod spawn, så ved folk, hvor vi er. Det gjorde vi sidste gang, der lavede vi jo et sådan... Der er oak derovre. Er det bare en der er også... Er det der lava, eller er det en base? Der er heste. Lava, tror jeg. Bare en nat, ikke 10 minutter. Jo. Lige så passer det med, der er 5 minutter. Der er oak herovre. Når den her episode slutter, så burde det sådan cirka være... ...tid til dag. Og det er bare heste. Jeg tror lige, det var spiders. Ja, hvor er monsteren egentlig? Uhuh. Åh, jeg ryster stadig, mand. Ej, hvor er det klamt. Mit hjerte banker bare lige. Ja, ja, samme her. Ej, det kunne være meget sjovt, sådan, hvis man havde en eller anden pulsmål eller sådan noget. Og så havde den op i venstre hjørne eller sådan noget. Ligesom slow. Ja, jeg har set det. Jeg så lige hans stream her i dag. Hvad er det? Jeg forstår ikke, hvor han har den inden. Er det jamen, stol, jeg tror, eller? At han... han har et eller andet armbånd eller sådan noget, og så måler den hans puls, så har han fået det. Jamen, jeg synes faktisk, han har noget på armen. Eller sådan noget. Det er faktisk også smart. Jeg lavede ikke rigtig mærke til det, men det var sjovt, ret smart. Sjovt, man får sådan et eller andet sygt kældt i CS, eller åbner en case. Ja, det er præcis. Det kunne være så sjovt. Bare sådan pulsen igen. Stiger til over 100 eller sådan noget. Ej, hans pulsen lå hele tiden sådan på omkring de 80-90 stykker, så det var meget sjovt. Ja. Jeg ved ikke, jeg synes ikke rigtig, jeg kan se nogen monster. Tror du, det er på peaceful? Ej, vi har en anden monster. Ja, skal vi ikke bare nok nogle træer? Og så lige holde skal øje. Jeg skal også huske på, at der kan jo godt være... Yes. Der er en village! Kan du huske sidste gang, vi var inde? Nej, det var ikke med dig. Jeg synes, den... Per han sagde noget med, at der var en village i nærheden. Nej, det var, da vi startede sæson 5. På rigtigt, altså SMP. Jeg kan huske sæson 4. Ja. Sæson 4 USC, der var vi henne ved en village, mig og Jule og Bisa. Den fik vi nakket en fra Mathias' team. Og creeper. Ja, jeg siger. Pas på, der er også nogle huller nede. Jeg kaster den hen til dig. Ah, kom af. Holy. tager den bare i ben og armene og bare kaster den. Okay, der er guld og to æbler lå der i. LOL. Og den var ikke blevet raided. Og der lå også noget iron armor og noget iron sværd og sådan noget. Men to æbler. LOL. GG. Ikke skrive noget. Så ved de bare, at vi er stegt. Så går de efter os. To æbler. Hører du ikke efter? Hva? Hører du ikke efter? Næ. Ej, jeg var bare rolig. Jeg gjorde bare det modsatte af, hvad du ville. Ej, vi skal nok ikke. Vi skal nok holde vores kæft. Jeg fandt også noget brød. Vi gemmer os afsted de sidste 2,5 minut. Skal vi det? 2 minutter. Indtil lige bliver dag. Jeg er fucking bange, der kommer sådan en spejler eller andet. Ja. Eller en player. Fordi vi er ude på åben rumud lige nu. Ja, det er sandt. Vi gemmer os bare inde sammen med de her villagers. Vi skal over til åben. Husk nu, der er jo bøger i nogle af husene. Nå ja. Vi skal bruge dem til en enchantment. Hvordan er det? Hvor er huset med bøger? Wow, jeg tror ikke, spider. Kan du tage den ud? Jeg kommer. Der er så skelet herovre. Mistet 4. Jeg kan dække mig ind. Jeg skal have et æble. Holy moly. Skal have et æble lige om lidt. Ja, vi må hellere nok lige gemme os. Benjamin har spist et æble. Jeg synes lige, jeg så nogen, jeg er ikke sikker. Ej, jeg er lavest. Ej, vi skal altså gemme os. Hvor er du henne? Nå, du hoppede derhen. Jeg er inde i et lille hus. Så bare croucher. Ja. Jeg tror ikke, vi skal blokke os ned eller sådan noget. Hvordan fanden kom du ind? Nå, der. Halløj. Det er mig, der er Mathias. What the fuck? Okay, jeg graver lige hurtigt ned. Oj, det er der ingen grund til. Tak fordi I så med. Hej. Vi ses næste episode.